Jeg hedder Emilie. Jeg bor her på Frederiksberg, og jeg er fan af blandt selv slik. Det startede for 3 år siden. Jeg boede hos mine forældre i Farve, og så var der en nam-nam slik lige i nærheden, der åbnede. Hver fredag gik jeg så ned og blandede slik, ligesom alle andre gjorde. Og så begyndte det stille og roligt at udvikle sig til, at jeg faktisk var dernede hver eneste aften. Til sidst så vågnede jeg hver morgen og havde lyst til slik, og det var der, hvor jeg fandt ud af, at nu skulle jeg have noget hjælp. At blande slikket selv er jo noget helt særligt. Man kan jo ikke få en færdig slikpose, hvor alle ens favoritter er samlet. Min favorit må være chilistikker. Jeg tror faktisk, at både kvalitet og hygiejne er 100% i